Hej, jeg hedder Emilie, og jeg er Ph.D.-studerende ved Institut for Fødevarevidenskab på Københavns Universitet. Jeg er uddannet mejeriingeniør fra 2019 og har så valgt at læse videre. Lige nu der er jeg i gang med mit Ph.D.-projekt, som jeg laver sammen med Arla Foods, som gerne vil genanvende en reststrøm, de har, som hedder sur valle. Kom med, så skal jeg vise jer, hvor jeg gemmer den sure valle. Lige nu der er vi nede i vores kælder, hvor vi har vores frysere. Det er hernede, at vi gemmer alle vores fødevarer, som enten skal være på frost eller på køl. Det her det er en elektrodialyse, som jeg bruger til at behandle den sure valle med. Det vil jeg fortælle jer meget mere om senere. Men først vil jeg lige fortælle jer lidt om baggrunden for min forskning. Jeg forsker i at genanvende restproduktet sur valle, som opstår, når mejerierne producerer syrnede mælkeprodukter, som f.eks. skyr, kvark, hytteost og græsk yoghurt. Skyr er jo et gammelt produkt fra Island, men de seneste år er der rigtig mange danskere, der også begyndt at spise skyr, f.eks. til morgenmad. Men produktionen af skyren og de andre syrnede mælkeprodukter, de skaber altså den her reststrøm. Og for hver gang, at vi producerer 1 liter skyr, så producerer vi altså 4 liter sur valle. Og da vi producerer rigtig meget skyr her i Danmark, så producerer vi altså enorme mængder sur valle. Som det er i øjeblikket, så smider vi faktisk alt den sure valle ud, eller genanvender det som dyrefoder. Og det er rigtig ærgerligt, fordi sur valle indeholder meget laktose, altså mælkesukker, og så indeholder det en masse mælkesyre, og det indeholder en masse mineraler. Og de her kunne man faktisk bruge i andre fødevarer, for at gøre de fødevarer endnu bedre. Så derfor har vi behov for en metode, så vi kan adskille de her næringsstoffer. Og det er netop det, min opgave går ud på. At finde ud af, hvordan vi kan udnytte den sure valle som mad til mennesker. Vi får også valle fra osteproduktionen, men her er der tale om sød valle. Og igennem de senere år, der har mejeriindustrien faktisk fundet ud af, hvordan man kan genanvende den søde valle, og det er der kommet et kæmpe forretningseventyr ud af. Den søde valle kan laves til pulverform, så den kan bruges som ingrediens i andre fødevarer. For eksempel som her, hvor den er brugt som proteinpulver i en proteindrik. Problemet er, at den sure valle ikke kan laves til pulver på samme måde, som den søde valle kan. Med allerede eksisterende metoder, altså hvor man bruger tryk til at skubbe molekylerne igennem membranen, der kan man cirka genanvende halvdelen af den sure valle, nemlig den del, som består af laktose. Men derved så vil vi stadig skabe en stor spildstrøm, nemlig den del, som indeholder alle mineralerne og syren. Mit Ph.D.-projekt går ud på at anvende den del af den sure valle, som består af laktosen, plus den del, som består af mineraler. Og i stedet for at bruge filtreringsmetoder, hvor man bruger tryk til at skubbe molekylerne igennem membranen, så bruger jeg altså strøm til at transportere. Når man kommer mineraler ned i vand, så kan de opløses og blive til ioner. Her har vi noget natriumklorid, og det kender I måske som borsalt. Og her har vi et glas med vand, som bliver rørt rundt af en magnet. Salte har forskellige opløselighed. Hvis det er, at jeg kommer natriumklorid ned i vandet, så vil man ret hurtigt se, at det opløses. Og fordi vi ikke har andet til stede end vand og natriumklorid, så vil alt natriumkloriden opløses og eksistere på ionform som natriumion og som klorion. Her kan I se, hvordan det ser ud inde i membranstakken. Vi har her den negative elektrode, og her er den positive elektrode. Når de positive ioner kommer ind i kanalen til vallen, vil de blive tiltrukket af den negative elektrode ved at migrere igennem en membran, der kun tillader passage af positive ioner. De negative ioner vil blive tiltrukket af den positive elektrode ved at migrere gennem en membran, der kun tillader negative ioner at passere. På den måde kan vi samle ionerne i de kanaler til koncentratet, og alle de neutrale molekyler forbliver i kanalen til valle. Den her den måler konduktiviteten af vandet, og konduktiviteten er et udtryk for ladningen af vandet. Så hvis du har mange ioner til stede, så vil du have en høj konduktivitet. Valleopløsningen her, den kan vi genanvende og lave til proteinpulver med en masse laktose i. Og det herovre, vandopløsning med mineralerne,
kan vi nu bruge ved at koncentrere det og tilføje det til nye produkter, som mangler mineraler. Det kunne fx være plantebaserede produkter. De mangler ofte en del mineraler, og her kunne det være rigtig smart, hvis vi kunne genanvende mineralerne fra den sure valle til at gøre de plantebaserede fødevarer lidt mere mineralholdige. Elektrodialyse er faktisk ikke en ny teknologi. Den blev allerede opfundet i 1800-tallet, men indtil nu der har den primært været brugt til at behandle havvand og spildevand fra andre industrier. I forhold til andre separeringsmetoder, som kan adskille ioner fra neutrale molekyler, er elektrodialyse en bæredygtig metode. Men da vi bruger strøm til at transportere ionerne, har det selvfølgelig også et vist energiforbrug. Derfor er jeg ved at undersøge, om man kan forbehandle den sure valle, så man kan nedsætte energiforbruget, men stadig få et rigtig godt produkt. Jeg har været i gang med mit Ph.D.-projekt i 2 år nu, og skal forsvare min Ph.D.-afhandling til efteråret. Og det fine er, at den her proces har vist sig at fungere rigtig godt. Med den her metode, der kan man faktisk genanvende 100% af den sure valle. Metoden skal ændres lidt alt efter, hvor den sure valle stammer fra, da sur valle jo kan stamme fra mange forskellige produkter. Lige nu er udfordringen, at processen skal optimeres lidt mere, så den er så effektiv som overhovedet muligt, så den kan implementeres i mejeriindustrien. Så det her er altså fortællingen om, hvordan den sure valle kan blive en del af dit middagsbord, før du ved af det.